fags klenod til at stå. Det er en tysk varmdrop fra 1921, og den bemærkede sig dengang ved, at det var en af de hurtigste biler, der blev fremstillet, og den har vundet indtil flere løb, blandt andet fra København til Paris i 1925, der vandt den et stort løb. Den er stadigvæk indregistreret, og om sommeren der kører den tit i. Thank you.
Thank you.
I
Thank you.
Tak for det. Ja, mine damer og herrer, nu da I alligevel er her, og vi også er her, så kan vi jo ses. En lille sang, som Beatles også havde en mindre succes med for nogle år siden. I form af tørfisk, skyld det. That money was to have. Thank you.
stå ude, jeg vil lige tørre den lidt af. Thank you.
Så rullede mor vinduet ned og så til den, de her mænd, de råbte og sprang til at sige,
Jeg har aldrig løst endnu i avisen, at nogle kone, der kører nogle mænd. Jamen, jeg læser hver dag, der er nogle mænd, der gør. Og piger, de hører altid, hvordan du til, de ved godt, at siger. Men så var det sådan, at det her skole der, jeg var på, og det var ikke så godt, og mor hun døde pludselig. Så min søster Andrea, hun havde også noget mere at gøre. Så sagde hun, du er nødt til at komme med og hjælpe mig, når mor var her. Så jeg skulle have den halvdel af mor, hun havde med at gøre. Og jeg gik så på skole der i Herren, det tog om 3 måneder med, inden jeg blev færdig. Så blev ansat over en fabrik som tæskejær, for nu skulle jeg leve af, så havde jeg noget job. Så det heldige, det var nemlig sådan en gammel elværk hernede i Aulum, der skulle man stå op på loft. Der var så højt her, og skrået loft, og det var jo varmt. Så når det var sådan en tid som i dag, så var man nødt til at stille kl. 4 eller kl. 3 om nat, fordi man kunne simpelthen ikke få luft, når det blev middag. Så kunne jeg få lov at stille kl. 3, så var jeg færdig til middag. Og så kunne jeg komme hjem og sådan at klippe om eftermiddag og passe nogle hjemmesyrersker. Og det gjorde jeg nok sådan 1½-2 år eller 2. Og jeg var 22 år dengang. Så blev jeg nok gift, selvfølgelig, med Signe, heldigvis jo. Og det var så ringe, fordi at hun havde job i en bank, og så var jeg så syg. Og det gik jo godt nok med at arbejde og sige, at jeg havde job der. Men så kom der var der vist lavet en fejl på en jakke, og der var farve froskel, der var 100 søm, det var en problem, og jeg mente altid, der var nogle søm, og der var noget farve froskel, og jeg fik at vide, at det var noget at gå til, det var også lige måde til, så stod det sådan 2 hjælp lige overfor dem, og så sagde jeg til dem, I kan begynde at være med i tidlig i hvert fald, for det her det er langt med det vold her. Så sagde de til mig, har du en arbejde, ja, så ham, chefen har lidt sugt, og så tog de mig ud og sagde, og de er desværre af, at der var min lille søster, hun er her, kan jeg se, og det var Ida og Eva. Så hun kunne lige rejse op. I er Eves lille søster, hun rejser sig lige op. Nå, altså I begyndte i morgen kl. 7. Har du noget at lave? Nej, men det finder vi nok. Jeg hentede hjemme med far og mor. Og de boede jo i Skærk, så jeg kørte hen og hentede med Skærk og kørte til Tvis. Men det var en lille skole ude i Tvis. Jeg gik på skole. Og jeg boede med far sådan en hjemme. Og de begyndte jo, og om morgenen, da vi her rigtig noget skulle lave, så jeg satte dem til at lakere nogle hylder. Og vi malte hylder, og vi malte klipbord 2 gange, og der spurgte de om, da der var vågen hos de, har der noget andet der? Og vi skal nok til sådan noget, der begyndte. Kan vi lige få noget ro, ellers skal I gå udenfor? Er der nogen, der vil lige gå udenfor, hvis jeg holder kæften af? Det er godt. De var jo så trætte af at male hylder, så vi begyndte at sy. Og der kom 3-4 piger mere til, og så havde jeg lidt hjemmesyrske. Og en gang om ugen, så tog jeg koffer, der kørte ud og solgte de her varer. Så en uge tog jeg til Viborg, finde nogle ordre hjem og klippe dem og bakke dem og få dem afsted. Og næste uge til Aalborg og næste uge til Odense. Så havde jeg sådan en der om uge, jeg tog på 17 by. Og det gik jo godt nok. Der kom jo flere og flere gange. Men så fandt Signe jo ud af, at det var jo rundt en... Hvad træls det her er, ved hvis man var giften, hvor langt det var at sige det. Men hun sagde i hvert fald, nu har du boet her i et helt år, og du skal snart til i hvert fald betale på kostet, du siger, for jeg havde ingen krone på det tidspunkt. Og hun havde jo en formulær løn af 20.000 om et år, og det levede vi for. Men det var så i 1969, og det skulle jeg til at komme hjem og koste penge, og det kunne jo være. Og så gik jeg ned i banken og sagde hende stillingen op. Og så gik han i hvert fald under, sagde hun, der får nu sult ved hjælp. Det var hun godt pure, at gjorde det, for det var hun så glad ved det der. Men hun begyndte så der sidst i 69, og det hjalp lidt på firma, og det gik i hvert fald fremad for det tidspunkt. Så. Og det har sådan set været heldig med, at jeg fik Signe til at komme. Og det skal du tak for, Signe. Og det var sådan for at have begrundelse for dengang, så flyttede vi til Aarhus her i 69, som en lille fabrik hernede i Hovedgade. 160 kvadratmeter, der boede vi sådan på år, og der er det jo allerede nogen her, der kan huske. Og Erna og Rut var ikke med dengang, eller nogen gange, det var. Der er der flere af jer, der har været helt med fra dengang af. Så I begynder at kan følge dig nu. Og så flyttede vi op på Industrivej, og der lavede vi nogle tilbygninger, og så kom vi herop for 9-10 år siden.
der er vi så også blevet betjent nogle gange. Og det er sket sådan set møg, og det er jo også nok lige herfor, at vi sådan og sådan lige benytte lejligheden til at sige tak til alle sammen for de år her. Og når man skal lave sådan en produktion, og det skal sælges, og det skal fungere, så er der mange ting, der skal være afhængige af. Og det er jo både at kvalitet og priser og design og det hele, det skal gå op i en højere enhed. Og hvis det skal kan lade sig gøre at sælge det i udlandet, og de ting og de krav, der stilles til det der, det kræver jo meget, og derfor er vi nødt til at have nogle dygtige folk, som jer, for at kan få det til at hænge sammen. Fordi at derfor, det går af sig selv for at få de ting til at se ordentligt ud, og der er vi heldige med, at vi har nogen, der er gode til at vise de nye til ret, og sådan hele vejen har gået altid, og nogen har lært andre op. Og derfor vil jeg sige, naturligvis er virksomheden succes jo ikke min fortjeneste. Det er noget, vi har bygget op sammen i fælles indsats. Og vi er så heldige, at vi har haft en positiv og meget fantastisk personale, og I har altid været meget interesseret i, hvad der er sket op og taget del i det. Og jeg vil gerne benytte lejligheden til at sige en stor tak til jer alle sammen her i firmaet for jeres indsats i det daglige. Og det er en fryd at opleve jeres medlevende i mange af de løsninger og mange af de opgaver. Det er bare skønt at have sådan en bagland altid for at bagvede sig, når vi ved, at der er problemer inden og kunder, de sidder, så ved jeg, har jeg altid, og ved, at man kan gå ud og snakke og sige til jer, og så klarer vi det. Og der er også en god ordsprog, som siger, at der er ikke et godt gammelt ord, som siger, at en virksomhed aldrig er bedre end dens medarbejdere. Og så må vi i hvert fald prøve at kigge derom, så mener jeg, at vi har haft nogle gode medarbejdere. Og jeg skulle også sige en stor tak i det arbejde, der er hver dag. Og du har altid forstået mig og forenkle tingene og få det til at kunne se pænt ud og lade være med at sprede sig mere, end det kunne det så gøre. Og jeg vil gerne sige, som æres den, som æres bør. Og hvis det er så fremtiden sådan set i møde med positivt sind og med optimisme, og jeg vil sådan set prøve på at leve mit liv efter følgende regler, ved at tro på livet, der forsvares det. Og det kan også erfares, og det får man jo også med mange år, så får man nogle erfaringer. Og jeg var heldig, jeg var ung, da jeg kom i gang, så får man fået mange sådan erfaringer igennem de år her. Og ved at elske livet, der kan man se, at det forklares. Og ved at våge livet, så kan man også forsvare det. Og ved at give i livet, der kan det bevares. Og lige nu engang vil sige tak og kun en færdig ord, men i mange er bedre, vil jeg lige her og nu en gang sige alle her i firmaet tak for det indsats det daglige. Og for gave, I kom med der. Det synes jeg, det var flot, at den fik meget ros ud i går. Kunder, de synes nu, der kom sådan en international stil over. Vi fik jo sådan en evighedsur af hver sang, og så en, der kunne se klokken på alle tider på jord rundt. Og det skal jeg tak for. Så håber jeg, I kan hygge lidt endnu. Og bare forsørge for, at I får noget at spise og drikke sammen i. Ja. For vi er så mange til at spare op i dag. Det må I hjælpe alle sammen til det. Og når man er færdig, så tager man bare sit tallerken og glas og smider ind over en tomme papkasse, der står rundt om. Og så er vi smidt lige ud i containeren, og så er der vasket op. Så du skal nok kunne finde et ord til ham også.
kan prøve. Mikrofonen er lige så god. Ja, hvorfor ikke? Skal vi synge en sang? Hvad skal det være? Hvad skal vi synge? Og gider det må gå ham vel, og gå ham vel, og gå ham vel. Ja, kom nu. Og gider det må gå ham vel i mange, mange år. Vi skal have musikken med selvfølgelig. Det må gå ham vel, og gå ham vel, og gå ham vel. Kom her. Men det skal også have en ende her. Men det var altså hjem fra arbejde.
til. Og så tog han, vi skal rejse os alle sammen og udbringe livet for sine fag, og håber, at de stadigvæk kan beholde babyen og jorden. Sine og fag, de længe videre. Hurra! Men det skal du endelig have tak for.
Yeah.
Oh,
Thank you.
Ja. Thank you.
vejledet ting, så man kan stoppe i maskinen, og man klipper ud. Så man gør for at opvælge retten, så man kan sidde og ind hele tiden, er så nøjagtigt som muligt. Det er en vigtig, det er meget vanskelig operation.
det er meget skrevet som en sådan her. Og det vil sige, den kan ikke sådan ikke og så køre rundt. Og den skal først syge sammen derpå, og så syge rundt. Og så på den måde, der skal vi altså have det ind i billedet. Thank you.
de steder, en af de skrivebord på fabrikken, hvor der også er kæmpe stor travlhed, i hvert fald altid mandag, tirsdag og onsdag, er ved Christian Nielsens skrivebord, som også en af de piger, der har været i firmaet i rigtig mange år, og faktisk altid har haft en del med vores økonomi at gøre. I dag er hun ansvarlig for alle lønninger, der udbetaler, og vi kunne da lige prøve at høre ved Christian, hvor meget hun er hun udbetalt i løn af 14. dag. Ja. Når vi laver løn heroppe på Østerbrovej, der udbetaler vi ca. 650.000 af 14. dag, inklusiv feriepenge, sådan her i dag. Og på de andre afdelinger i Vildbjerg og på Industrivej og i Tivt og Hjemmesyrske, der udbetaler vi ca. 530.000 af 14. dag. EDV, det må også være kommet ind i billedet her, for ellers så kan du simpelthen ikke klare at lave løn til alle de medarbejdere. Det kunne vi. Før det havde vi bank til at skrive lønsedler og årsopgørelse, og det gør vi selv. Det hele det kører simpelthen på EDB ved, at du taster ind med arbejde enormt, hvor mange timer vedkommende har haft i arbejde, fra at være kort og videre. Og så laver vi selv det hele på EDB. Tak skal du have, Christian. En lille smule ude bag ved kontoret, der er der blevet plads til et lille bur, og inde i den træffer vi Leif Jensen, som overordnet står for mange af vores tider, eller vi må også sige, at vi, fordi Leif har meget stor erfaring inden for det sygmæssige område, bruger ham en lille smule som alt muligt mand i firmaet. Han laver alt lige fra, nogle gange kan vi godt lukke ham til at reparere en maskine, men ellers varetager en stor del af konferencen. Det er vores sygestue, er tit ude at besøge de enkelte sygestue og ser efter, at det hele går, som det skal. Og Leif er med, når vi ansætter nye piger, og når han er hjemme på fabrikken, er han normalt beskæftiget med at kalkulere huset, eller priser for sine og holde orden i vores kalkulationsmateriale, så vi hele tiden er sikre på at holde indtjeningen i år.
har det for hele sammenhængen på sendelsespolitikken, der har vi den Kramon, som også er forholdsvis ny firma i den 1. november, ansat til at afløse mig. Han sidder inde i en skur oppe i enden af afdelingen, hvor han har godt overblik på hele afdelingen, og hvor man skal koordinere en gang. En af de steder på fabrikken, hvor der er størst aktivitet hele dagen igennem, er ganske givet herinde i salgskontoret, hvor vi træffer Signe, som står for det meste salg, og som har stor hjælp i Meret i det daglige arbejde. Det man oplever herinde er et virvar af indkøber, der kommer fra udenlandske firmaer, som står og snakker i telefon på tysk, engelsk, svensk og norsk, mange gange i en stor pervælling, plus at Signe Meret sidder regner på maskinerne, laver kalkulationer på de enkelte modeller, plus at de dage, hvor der er kunder, de render frem og tilbage mellem salgslokalet og deres skrivebord i et forsøg på hele tiden at lodde stemningen ved kunden, finde ud af, når kunden kommer om morgenen, hvad er det i grunden, den her kunde, ligneragtigt den her kunde er interesseret i, op ad formiddagen, få nogle interessante ting for ligneragtigt den her kunde på bordet, og lynhurtigt begynde at give nogle tilbud på, hvad det skal koste, hvis det er sådan, at kunden ønsker at købe den model. Og det er nok en af dem ting, vi må sige, at er firmaet styrke, at jamen, vi kan vise en idé til en kunde, vi kan give en idé til en kunde, kunden kan sige, jamen, det er nok sådan noget i den retning, jeg vil have. Og lynhurtigt, jamen, der kan Signe eller Merete rende op og lave en kalkulation på den model og finde ud af, hvad den skal koste og hvornår vi har kapacitet til at levere ordren. Der er rigtig mange ting, der skal ordnes i salgskontor. Vi skal have den daglige kontakt til kunderne. Vi skal ringe ud og bede om ordrebekræftelser. Vi skal ringe ud og forklare, hvis der har været problemer med leveringer. Vi skal ringe ud og have de sidste nye impulser fra verden, at vi skal koordinere. En af de steder i firmaet, der er behov for meget stor kreativitet og nye idéer hele vejen igennem, er ude i vores designafdeling, hvor vi her starter med at se på Michael, som sidder og sorterer nogle af alle de oplag til nye tryk og motiver til trøjer, som han selv har tegnet. Det er sådan, at Michael faktisk udarbejder alle vores tryk, enten på idéer fra en kunde, eller ud fra en inspiration, han har set gennem tv, gennem blad, eller på nogle af de inspirationsture. Vi tager vores designer med på 1, 2, 3 gange om året til Paris, Milano, og hvor der ellers kan være spændende ting og nye tendenser at se på. Det er fantastisk krævende, og bare det at have ideen og forestillingsevnen til at kan pille et motiv ud af en helhed og sige, jamen det er lige den lille effekt her, jeg kunne tænke mig, og så forstørre det op og sætte det på en sweatshirt bagefter. Og det er en af dem ting, vi rent salgsmæssigt har kæmpe succes med, og sælger i dag nok en 60-70% af vores varer med en tryk af en eller anden art på. Jeg synes, der må jeg ikke lige prøve at se den anden, du har derom med ansigtet på. Den synes jeg i hvert fald er god. Den kan jeg da let forestille mig, at der er en, vi kan bruge på en t-shirt eller en eller anden ting i stor format. Den synes jeg virkelig der er flot, den der. Det er helt sikkert. Vi ser her Lene, som har designet en ny model, og til det formål har hun været over og rådført sig med Michael og fået et tryk af ham, som hun vil have placeret på hendes nye model. Og det hun nu sidder og gør, det er, at hun klarer at gøre de enkelte dele til tryk op ved trykkeren, i det hun mærker, at det her forstykke vil jeg gerne have det tryk på med de og de forskellige farver, og de andre forstykker, jeg har her, vil jeg så have med en anden farvekombination på, og til slut kan vi så udvælge, hvad for en farvekombination vi mener, der ser bedst ud på nøjagtigt den trøje og model, som Lene har designet. Maj-Britt er lige kommet hjem fra en inspirationsrejse sammen med Merete til Amsterdam, og det hun er i færd med nu, er at nedtegne et tryk, som hun har set på en model i Amsterdam. Det er sådan, at når designerne kommer hjem fra de forskellige messer og udstillinger, jamen så giver vi dem ligesom en 3-4 dage til at lade det nedfælde sig, det de har tænkt over, og så sætter vi dem ellers i gang med at tegne den ned, det der kunne være en lille smule idé og interesse i for os. Og det hun sidder her og tegner her, som sagt, et tryk, hun har set i Amsterdam, og som hun mener, der kunne være spændende at bruge på nogle af vores ting og sager.
så er vi taget en smut op på vores fladstrikkeri for at kigge ind til Ole, der er værkfører i afdelingen. Og han holder hele tiden 14 væv i gang med at lave ribber, akrylribber, bomuldsribber, polokraver, som vi sætter på trøjer og jokkensæt. Kapaciteten op i den her afdeling er meget afhængig af, hvor meget vi har solgt i det, vi kan sige. Jamen, er der solgt en hel masse, kan vi producere noget, der ligner 10, godt og vel 10.000 polokraver om dagen. Vi kan lave besætninger til jokkensæt, noget, der ligner ja, 15 små 20.000 styks i ugen, eventuelt med en lille smule overarbejde på. Og i de helt pressede situationer, jamen der sætter vi maskinerne i gang, inden vi går hjem og sætter garn på, så det kan køre det meste af natten, og skulle gerne have strikket en hel masse kraver, når vi kommer op igen om morgenen. Ind i afdelingen bagved ser vi Børge, som er beskæftiget med at dele de forskellige kraver, og han oplyser os, at det bliver til omkring ja, godt og vel 1 million delinger om året, hvor han hiver deltråden ud og skiller de enkle krav ad og klargør dem, bunder dem, mærker dem op, så de kan komme på systuen og blive syet i den ordre, de er bestilt til. Børge står her, og det første han gør, det er sådan set, at han klipper fødetråden af, den som overfører den farvede stribe fra den ene krav til den anden, den bliver først klippet af. Og når han er færdig med det, så trækker han skiltetrådet ud, sådan at man kan skille kraverne af en og en. Og vi så før, at Børge han skilte kraven. Det er faktisk ikke helt ud så let, som det ser ud til, når han gør det. Det forholder sig sådan, at første dag Børge han var på arbejde, der gik han faktisk hjem klokken 2:30, fordi han sagde, at det her, det kunne han fandme ikke finde ud af. Og han kom hele tiden til at hæve tråden skæv ud, sådan at kraverne ikke går fra hinanden. Men heldigvis for os, må vi sige, kom Børge på arbejde næste dag igen og gik i gang. Og i dag udviser han en meget stor rutine i at skille de kraver af. Nu vil vi igen se om få sekunder, hvor snilt det går, når han hiver skilletrådene ud. Det er sådan, det er. 2 tråde imellem hver krav, og hvis man ikke får fat i den begge to og hiver akkurat lige meget i den, ja, så springer tråden. Og så bliver der altså en lille smule fiskelarbejde med at få det skilt, som vi ser nu. Sådan er det altid. Men normalt så går det meget, meget kvikt, og det kan man jo sige sig selv, hvis man skal skille 1 million kraver om året. Op på vores væveri, som vi er nu, hvor vi strikker alt vores stof, er vi gået ud i baglokalet, hvor det hele starter, hvor vi ser Gert, der er i færd med at pakke nogle cones ud, som man kalder det, garn fra Egypten, sætter det op på nogle stativer i lotnummer, så det passer med det garn, der skal strikkes sammen, og køre det ind i selve vævelokalet, så det er klar til, at væverne kan sætte det direkte på maskinerne. Det garn, vi har i lokalet her, er ja, faktisk råvarer til alt det stof, vi laver. Der er bomuld fra Egypten, der er bomuld fra Portugal, Grækenland, en lille smule fra Spanien, plus de værste polyester fra Schweiz og hvor vi ellers køber stof ind hen. Selve lokalet, hvor vi har vores strikmaskiner til at stå, og vi ser alle vognene med de forskellige cones lotnummer på, klar til at blive hængt på strikkemaskinerne. Vi kommer herover til en af vores strikmaskiner, hvor vi ser John, der er i gang med at sætte nye cones på, sådan at vi hele tiden kontinuerligt kan holde maskinerne i gang. De snorer hele tiden, fordi der simpelthen løbende bliver sat flere cones på, når de er brugt op. Jamen, så går maskinen automatisk over og tager hul på den næste cones. Og lige stop. John han er i gang med at sætte garn op på nu. Er en maskine, som står og producerer sjernøjser. Og den maskine, som vi ser lige nøjagtigt her, er en af de lidt ældre maskiner, men når den kører godt og er trimmet, som den skal være, er dygtig i værkfører, kører den godt 300 kilo stof i døgnet. Eksempel på en medarbejdende værkfører, skråstreget driftleder, det er Kjeld fra væveriet.
der sidder ude ved hans lille bord og stol ude i selve produktionslokalet og følger med i, hvad der sker, hvordan vævene de kører. Samtidig med, at han sidder og skriver de enkelte stofruller ind på lageret nede ved Martensen. Han noterer, hvad maskine den enkelte rulle kommer fra, hvad for en råvare, der er brugt til at strikke den rulle af, og tilføjer den så på lageret nede i Martensen, så vi kan holde nøjagtig kontrol med alt, hvad der bliver kørt derned, og hvad der bliver kørt hjem igen. Normalt er der på et skift på væveriet, hvor der står 13 væve, der er altid to mand til stede, som så holder så mange maskiner i gang som overhovedet muligt. Men i perioder, hvor det skal gå stærkt, tager man samtidig en tredje mand med til at hjælpe med forfaldende arbejde og til at sørge for, at det hele glider, som det skal. Jeg har taget hver eneste dag for hele tiden at sikre, at kvaliteten den er i orden. Væveri, og de er skiftet ud sådan lidt tur efter tur, sådan der er lidt ældre maskiner, lidt nyere maskiner. Og vi må sige, at i dag er vi kommet op og laver ca. 95% af vores stof. Det fordeler sig på Sjernøjser, det fordeler sig på Isoli, Velour, Broté, ribkvaliteter og 2-2 rib. Vi har faktisk maskiner i dag, så vi kan lave alle de forskellige kvaliteter selv. Det vi ser oppe i hjørnet er nogle nye dampskab, vi har fået, hvor vi ligesom kan se, at kogelsen er lukket ind i nogle drivhus. Det er simpelthen fordi, vi kunstigt opsætter luftfugtigheden omkring rullerne, så de bedre kører igennem maskinen. Der bliver mindre stop på selve væven, eller selve strikmaskinen, når at garnet har en bestemt luftfugtighed. Lokalt der har vi Vilje og Niels, som er i gang med at læse det arbejde, som der er blevet produceret i weekenden. Det bliver stavlet midt i lokalet og bliver så afhentet her i det her tilfælde om mandagen og kørt ned til vores væveri, til vores farveri i Brande, hvor det bliver farvet og efterbehandlet, inden det kommer op til os selv igen. Det er sådan, at det faktisk passer nogenlunde med, at der kører en stor lastbil op til os hver eneste dag på hovedafdelingen med farvede stoffer, og kører så bagefter om på væveriet og fylder op med råstof. Det er den anden systue, vi har i selve Aulum by op på Industrivej 7, og vi begynder med at besøge direktrisen inde i hendes lille aflukker, hun har oppe i en hjørne af produktionen. Det er sjældent, vi træffer hende inde ved hendes skrivebord, men det kan lykkes, hvis hun får et tip i forvejen om, at vi vil komme og besøge hende. Hvis vi kigger lidt over, så har hun et udvalg af de modeller til at hænge, som hun skal sy i den nærmeste fremtid, så hun kan tage hensyn til det i hendes daglige planlægning af, hvad for nogle piger skal sy hvad, og hvad er det i grund for nogle ting, der kommer også i næste uge, at man hele tiden får koordineret de ting, så produktionen kan forløbe optimalt på systuen. Den systue, vi er på nu, er forholdsvis ny, og den blev startet for godt og vel 2 år siden, da vi ligesom følte, at hvis vi vil blive ved med at være med på noderne, så skulle vi dels selv til at sy en større del af vores produktion, dels skulle vi til at tilbyde vores dygtige piger, at de kunne få lov til at sy på akkord. Og i det henseende var vi på udkig efter lokaler i Aulum og fandt også en fabrik, vi kunne købe på akkord i første omgang. Og senere har vi så flyttet systuen ind i vores gamle fabrik i Aulum, hvor vi
havde produktion i Avlen for cirka 15 år siden, men hvor vi nu har moderniseret og fået malet, og så har en systue i dag, hvor der sidder 55 piger. En af de få afbrydelser, der kan ellers være i akkordkreds hele dagen igennem, er klokken 5 minutter over 11, hvor vi giver medarbejderne tid til en lille smule pausegymnastik, hvor de efter radio sådan set lige er oppe og står af stolen og får lavet nogle bevægelser, hvor de får løsnet muskler og arme en lille smule. Og jeg må sige, at det er en af dem ting, som vi i hvert fald fra virksomhedens side af mener, der er en mægtig god ting, og noget af det, man bør deltage i for ligesom at sige, jamen der er nogle muskler, dem forsømmer vi nok, så længe vi sidder ved maskinen, så lad os lige rejse os op en gang imellem, og så få de muskler arbejde en lille smule igen. Som man kan se, er der også op på systuen ved Lisen masser af forskellige farver, og der bliver også syet de her en, ja, godt 10 modeller i hver eneste uge skal der igennem produktionen, og de har på den her afdeling godt og vel 20.000 minutter i hver eneste uge, og det giver en uge produktion på omkring 3-24.000 styk. Det er cirka 20% af vores produktion. Den produktion, vi kører op ved LIS, er tilrettelagt sådan, vi siger, jamen det er, der syr vi mange jokken set op, og løse sweatshirts og bukser er sådan set det, at pigerne på F7 hovedsageligt syr. Op ved Lisa er der også blevet plads til en afdeling ude i baglokalet, hvor vi har samlet vores speciale maskiner, og hvor at de ting, som er lidt mere specielle, bliver varetaget. Der bliver syet bred elastik i, der bliver vendt tøj, der bliver syet bånd i, der er knap- og knaphulsmaskiner, og der er også normalt en meget stor leben i det lokale her for at få tingene færdige og få det op på hovedafdelingen, hvor det kan blive pakket og sendt. En af de steder, hvor der til daglig er en leben uden videre, er jo i kantinen en af de ting, som vi også skal have tid til at råde båd på, og vi skal have det en lille smule godt sammen med hinanden. Her er det pigerne op på F7 op ved Lis, som skal ind og have deres middagspause og en lille snak med hende, som sidder ved maskinen foran og bagved og ved siden af. Og som man kan høre, jamen der går snakken livlig allerede fra det sekund, at man går ind ad døren i kantinen. Jamen der er der en voldsom snak og leben. Det går hurtigt med at finde madpakkerne frem, og man skal have sig en smøg og noget saftevand. Det er sådan, vi må sige, at det er en af de ting, vi værdsætter temmelig højt. Det er, at man kan få tid til at komme ind og snakke med hinanden, og at man har tid til at være fornøjelig sammen med hinanden. Thank you.
taget bilen og er kørt til Vildbjerg, 8 km fra Aulum af, hvor Pag for halvanden år siden købt en fabrik, som skulle nedlægges, og hvor Pag for et år siden startede en ny systue, hvor vi i dag beskæftiger ca. 18 medarbejdere også med akkordarbejde. Når man kommer ind på afdelingen i Vildbjerg, er det først, man kigger efter selvfølgelig direktrisen, og skal man finde hende, må man i hvert fald i det tilfælde her ind og spørge sig lidt efter, for hun sidder i virkeligheden gemt ved en maskine hen i et hjørne, og det tyder jo på, at alting i det daglige fungerer godt og normalt, i det hun også kan gøre mands arbejde ved en maskine, samtidig med at hun fordeler arbejde imellem de øvrige 17-18 piger, som er beskæftiget på systuen. På den her afdeling kører vi ikke så mange ordrer igen, men er til gengæld specialiseret i at køre enkel ordrer i lidt større mængder, så at vi kan holde pigerne i den samme akkord en dags tid eller mere, og de kan opnå en temmelig stor rutine i det, de laver. Det, de er beskæftiget med at sy i øjeblikket, er bukser. Det er faktisk næsten i dag det eneste, der er at se på fabrikken, men vi kan da sige, at normalt syr de også rigtig mange trøjer herovre. Kørt et godt stykke videre igen, i det vi er kommet til Tim, cirka lige omkring 40 km fra Aulum af, hvor Pag per 1. i 10.
overtog en igangværende fabrik, dog der lavede konfektionsarbejde, men hvor vi allerede umiddelbart efter ansat nogle syersker, og hvor vi i dag har beskæftiget 15-16 piger og regner med at ekspandere med yderligere 10-12-15 piger i løbet af ganske kort tid, så vi kommer op på små 30 piger herude i den her afdeling. De er kommet ind i varme modtagelsesrum, hvor de får sygtøjet ind, inden det skal syes, og hvor de færdige trøjer og bukser bliver vendt og bundet op, så det er klar til at komme hjem til fabrikken igen, hvor vi så laver en kontrol på de syede enheder, og hvor vi pakker det ned og sender det til kunden. Vi tror på fra Pags Børnekonfektion, at den form for systuer, som vi ligesom har bevæget os ind på nu, måske vil være fremtiden i det, vi siger, jamen lad os lave nogle mindre systuer med 20, maksimalt 30 piger, og så kører sygtøjet ud til syerskerne, så de ikke hver eneste dag skal køre langt på arbejde, men at vi ligesom flytter de arbejdspladser ud til de kvalificerede piger, og lader dem gøre arbejdet så tæt på hjemmet som overhovedet muligt. Det er også noget, som går i flæng med, at vi inden for det sidste 2 år er begyndt at bruge hjemmesyersker, hvad vi ellers ikke har gjort før, sådan at vi i dag er op og kører, ja, alt i alt kører vi allerede med godt 40 hjemmesyersker. Der er omkring 30, vi styrer fra fabrikken derhjemme, og så er de sidste 12 hjemmesyersker koblet på timafdelingen herude, hvor der blandt andet bliver kørt sygtøj ud til 2 ribringe, som vi har etableret ude i Torsminde, ude ved havet, hvor der har været nogle fiskerkoner, der engang i sin tid har henvendt sig og sagt, jamen ved du hvad, vi mangler i grunden noget sygtøj og syg, når manden han er på havet. Er du villig til at gå ind i sådan et projektpag? Er du villig til at køre nogle ting ud til os? Og der er vi så gået ind til de piger og lavet en aftale, hvor vi har sagt, jamen det er i orden. Vi vil gerne stille nogle maskiner til rådighed for jer. Vi vil komme ud med sygtøj 1 gang om ugen. Og vi forventer så, at når vi kommer igen næste uge, jamen så er det færdigt det, vi har haft med. Og I er klar til at tage fat på de nye. Og det må vi sige, det er faktisk et system, vi er blevet meget glade for. Og det kører forholdsvis smertefrit. I det, jamen, vi læser bilen mandag, kører det til Torsminde og afleverer det til en intern person derude. Og der sidder så 10 piger som hjemmesyersker, som henter ved den. We don't really play it traditionally anymore. We... Næste morgen, næste mandag, jamen, så er det sygt, og vi kan hente det og tage det med hjem til fabrikken, hvor vi så igen laver den samlede kontrol på varen. Herude på afdelingen er der også en direktrice, dog også en medhjælpende direktrice. Det hun er i stand med nu, hun snakker med en syerske omkring kvaliteten. Der kan være problemer med, at der slås huller. Der kan være problemer med trådspænding. Ting som en direktrice hele tiden skal være 100% opmærksom på og holde øje med, så alle maskinerne er indstillet optimalt til at sy nøjagtigt den produktion, der skal syes i dag. Der er mange ting, som direktriser de må give en hånd med til nu om dagen. Det er ikke bare at gå rundt og arbejdsinstruere folk længere. Nej, når der er en ledig situation, så må man være vaks og springe hen til en vendmaskine. Hvis der er en maskine, der er gået i stykker, jamen, så må man virke som halv reparatør og prøve på at få det til at køre. Plus at man hele tiden må have i højsæt, at arbejdsfordelingen den skal være i top. Og de rigtige vogne med de rigtige ting skal stå ved pigerne hele tiden, så at teamworket og samarbejdet kommer til at flaske sig 100%, og resultatet og outputtet også bliver som så. Mange ting bliver automatiseret i dag, og en af de ting, som vi har haft en hel del med af de sidste år, er sådan en vakuumvender, som vi ser her, der fungerer ved, at man med luft suger buksebenene op i 2 rør, suger dem fri for nuller med en trådender, og hiver så buksen ned, og den er vendt, og skulle gerne være fri fra trådender og nuller, men klar til at komme tilbage til pakkeri, sammenlægge den, kontrolleret og sendt ud til kunden.